Der er kun én måde at finde ud af på, om det er den her, der er bossen. Det er simpelthen ved at prøve at slå på den. Okay. Det er meget en lignende boss, den der. Okay, jeg tror, vi prøver at gemme os herovre, fordi den skyder. Hey, hey, hey alle sammen. Det er den Mandiel her. Og velkommen tilbage til endnu et afsnit Mad Pack. Jeg skal beklage, at der er gået lidt tid siden sidst. Det er simpelthen, fordi jeg har haft så travlt. Vi har optaget Ultra Hardcore-serien, som I kan se, der kører på min kanal. Og så har jeg haft rigtig travlt på studiet. Men der er også sket det. Jeg har købt mig en ny SSD-harddisk, eller jeg har købt mig en SSD-harddisk. Og så har jeg haft reinstalleret min computer. Og så glemte jeg at tage den nyeste version af Mad Pack 3-verden med. Så jeg har lige måtte snyde lidt for at kunne gøre, så vi var lige så langt som før. Som I kan se, portalen ligger her. Det sidste backup, jeg havde, det var, hvor portalen var hernede i grotten hernede i Slikland. Og det vil sige, at huset, jeg havde ovenpå, det var simpelthen væk. Det vil sige, at jeg lige har i Creative gjort, så jeg er lige så langt, som vi var sidst med quests. Og så har jeg lavet sådan en lille safe-rum hernede. Og så gjort, at vi hurtigt kan komme op via en stige op til overfladen. Og oppe ved overfladen, som vi kommer op til lige om lidt, der kan vi så simpelthen fortsætte vores eventyr, som selvfølgelig bliver fuldstændig fantastisk. Intet mindre. Intet mindre. Men vi er lige straks oppe, og jeg har simpelthen valgt at gøre det sådan her, fordi at jeg synes, det ville være ærgerligt, hvis jeg skulle starte alt for meget forfra. Og jeg har ikke rigtig haft tiden til at gøre det legit. Så jeg håber, I vil bære over med det. Jeg vil bare være ærlig med jer og sige, at jeg har snydt lidt og gjort det her. Ellers så vil jeg bare ikke have tid til at lave et afsnit, så sådan er det. Men vi kan jo lige teste den her en gang. Den skulle gerne virke, jeg burde ikke dø. Bam, jeg døde ikke. Fantastisk. Dejlig, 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 dejlig. Ikke dumt, nej. Ikke dumt. Men sidste gang, der kæmpede vi imod denne her sådan, semi-boss, eller hvad vi skal kalde den. Det var i hvert fald en lille boss. Var det denne her op? Det tror jeg. Licorice Beetle Secret Record. Det skal jo så siges, at den quest har jeg ikke lige nu, men må det ikke gå. Jeg klarede den sidste gang, vi kan altid finde en ny, hvis vi har lyst til det. Det var ikke fordi, det var synderligt kompliceret, lige snart man bare vidste, hvordan man gjorde. Men jeg skal lige love, for jeg havde problemer sidst. Lige nu er vi nået til den her quest, der hedder Unnamed. Det vil sige, at vi skal bruge det her honningemblem til at finde et nyt sted. Skal vi se her, jeg har honningemblemet her. Og jeg tænker, at vi går lidt rundt og leder efter et sted, hvor den her siger, vi skal hen. Det er sådan, at de her honningemblemer kommer med et sted, vi skal gå hen. Den kommer i en koordinater, når man er tæt på et eller andet, så siger den, at der er en eller anden stemme, der siger, vi skal gå derhen, og så må vi gå derhen. Så jeg håber lidt på, at den snart går i gang, så vi kan finde nogle koordinater. Jeg tror faktisk ikke, bogen oplyser om noget. Vi kan godt prøve at kigge og se, om den har nogle koordinater, men umiddelbart tror jeg, at det er det her honningemblem, der skal give os nogle koordinater. Og det bliver så bare, okay, der var et for. Og det bliver så bare postet i chatten. Men vi kan lige prøve at kigge en gang. Nej, der står bare, at vi skal have sådan en der. Okay. Men ja, vi kan gå lidt rundt her og kigge. Der burde ikke være den store forskel heroppe, andet end jeg ikke har noget hus, og at jeg rent faktisk bare har en nedgang her. Det kan være, at vi lige skal markere os en gang her. Lad os prøve at se. Hvis vi tager kortet, så gør vi sådan der. Så skriver vi home. Så ved vi, at det er der, jeg bor. Det er lige præcis det, vi gør. Bum, bum, bum. Mens vi lige går og venter lidt på den her, så kunne jeg godt tænke mig at høre, hvad I egentlig synes om den her sådan UHC-serie? Mm-hmm. Måske er der ikke nogen af jer, der har set UHC før, men UHC er altså bare sådan en ultra-hardcore-serie, hvor at, man spiller i nogle hold. Jeg kan se, at den ikke er voldsomt populær på min kanal, så jeg tror faktisk bare, at resten af afsnittene kommer i en køre til sidst. Det vil sige, at når alle afsnit er lagt ud for de andre dage, så releaser jeg bare resten af mine. Jeg tænker, at det er måske måden at gøre det på. Så må I selvfølgelig skrive, hvis I synes, det er forkert. Men altså, det er jo ikke, fordi I går glip af så meget. I kan jo følge med hos Saki, som er min teammate. Jeg tror bare, det virker bare ikke, som om I har lyst til at se det derude. I vil ellers se Mad Pack og Ark og Prison. Og det er også helt okay, så det skal man også have lov til. Der er ingen ko på isen der. Men det er lige mine tanker, I kan jo eventuelt skrive bag, om I er uenige. Der er sikkert nogen, der vil være det, men der er nok nogen, der vil være sådan forholdsvis enige med mig her. Okay. Vi har stadig ikke fået noget koordinat. Det kan være, at jeg bare skal gå lidt rundt
og se, om der ikke kommer nogle koordinater lige pludselig, fordi ellers så kan vi godt bare bruge hele afsnittet på at gå sådan lidt rundt uden rigtigt at nå noget. Og det er måske heller ikke så interessant for jer at se på. Så jeg tror bare, jeg stille og roligt vil gå lidt rundt og se, om der ikke skulle ske et eller andet. Nu ser det ud til, at der er bid. Lad os prøve at se her. Den siger, your honey emblem is shining. You hear a strange voice. I wait. I will wait you at... Jeg kan næsten ikke se, hvad der står. Jeg tror, der står 92-33 minus 3. Passer det ikke? Lad os prøve at gøre sådan her. Ja. Jo, 92-33 minus 3. Okay. Lad os prøve at se her. Wow, det er langt væk. 92. Nå nej, jo. 92 på x-aksen. Hold da op, det er langt væk. Så 92-33. Okay, 33 er ikke så langt væk på y-aksen. Men hold da op, det er da et godt stykke væk. Det kunne da være, at jeg bare lige skulle løbe derhen, så det kan da godt blive lidt træls at se på mig løbe små 800 blocks. Så vi klipper bare derover til. Okay, spillet crashede simpelthen, men jeg kan huske koordinaterne, fordi de ændrede sig en lille smule på vejen herhen. Og det viste sig, at det skulle være omkring 195 på x-aksen, minus 33 på y-aksen og 17-18 stykker på z-aksen. Det vi kan gøre, er, at vi kan prøve at gå ned her. Vi kan faktisk godt se lidt. Lidt kan vi se. Det kan være, at vi er heldige og kan fjerne noget her. Lad os prøve at se. Hvis vi nu fjerner det der hurtigt. Det kan være, at vi kan placere en torch lige om lidt. Lad os prøve at se. Så nu laver en luftbubble her. Ja, det virkede. Super. Vi skal ned omkring minus. Ned noget der. Nej, det gjorde ikke. Minus 33 på z-aksen. Jeg kan næsten ikke se noget. Jeg tror heller ikke, I kan se noget særligt. Ja, men nu prøver jeg lige at sætte en torch her. Nå, der er luft lige her, okay. Der er luft, fint. Lige her er der simpelthen luft. Jeg kunne ikke forstå, hvorfor at der ikke var nogen luftbob, eller hvorfor jeg ikke kunne se, ved det der ilten hernede. Jeg kunne simpelthen ikke forstå det. Men lad os prøve at se, ja, nu fjerner vi lige det der. Ja. Kan jeg placere det bag mig? Lys bag mig, fint. Prøv at se, kan vi se noget her? Vi er på... minus, så skal vi jo... Ej, det giver jo ikke nogen mening, det her. Jeg tror, jeg er nødt til at finde ud af at få det der honning-emblem til at skinne igen, fordi jeg kan simpelthen ikke finde ud af det. Minus på... Ej, det kan da ikke passe. Jeg kan ikke få det til at give mening lige nu. Det må da næsten have været minus på... Det kan da ikke have været minus på den der, hvad er det, den hedder? På z-aksen. Kan man få minus på z-aksen? Nej, på y-aksen hedder det, tror jeg da ikke, man kan. Nej, det må have været minus på z-aksen og ikke på y-aksen. Det vil sige, vi skal over på... Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke finde ud af det lige nu. Okay, jeg prøver at vente til det her honning-emblem. Det prøver at lyse igen. Jeg er åbenbart ikke så skarpe de der koordinater der. Det går helt galt. Der kommer en ny. Okay, 62, 34, 47. Det der til at tage hånd om. Lad os prøve at se. Så skal vi 42. Ja, den vej. 42, 34, 47. 62, 34, okay. Nu går den ned på x-aksen. Hvad gør den på z? Den går ikke ned på z-aksen, lad os se. Z, er det den vej der så? Okay, jeg tror det er den her vej. Den her vej, godt så. Godt, okay. Vi prøver at gå den her vej. Jeg er ikke sikker. Lad os lige prøve at se igen. Det var 62, 34. 62, 34, venner. Nu må I sidde og råbe derude i kor, mens I bare sidder og guffer, luffer og løs på slik. 62, 34. 62, 34. 62, 34. Okay. Omkring 30 blocks mere tilbage på z-aksen. Og så mangler vi lige en smule på x-aksen. Hold da op. Jeg skal da lige love for, at det bliver kompliceret det her, hva'? Ja, det skal ikke være nemt. Det skal det ikke. Det er altid noget, der ikke er nogen søvhyre eller sådan noget herude i vandet, som lige kommer og tager en bid af en. Okay, vi er nogenlunde der, hvor vi skal være på z-aksen. Vi er på 65, det er fint nok. Kan vi gå lidt herned? Der, godt. Den er vej. Godt, yes. Prøv lige at gå den her vej. Lad os se. Vi skulle jo ramme 62, 34. Ja, okay.
Nu prøver vi altså at gå den her vej, for nu skal vi lige have den til at være rigtig på x-aksen, og okay, vi skal skrotte den retning der. Hold da, hvor må I bare sidde derude og grine i kor og sige, ej, hold da op i Niel. Det er da godt, at han ikke skal finde rundt ude i havet hver dag, hva'? Eller bare finde rundt via koordinater i virkeligheden. Det var da aldrig gået godt. Lad os prøve at se. Okay, nu er vi på x-aksen den rigtige sted. Masser med... Jeg kigger fuldstændig forkert. Jeg kan ikke finde ud af det her. Okay, jeg klipper derhen. Jeg kommer aldrig derhen. Okay, jeg skulle være nu 62 på x, 34 på z, og så skal vi ramme 47 på y-aksen. Så lad os prøve at komme herned en gang og se her. Det kunne jo være, der var noget. Lad os prøve at se. Prøv lige at fjerne koordinaterne en gang. Ja, vi håber. Kan vi placere en tors lige her? For satan da også. Nej. Okay, det lykkedes mig med stor besvær at komme tilbage til min gravsten. Jeg har fået lukket lidt af. Jeg kom ned der, lukket af, og så har jeg gravet lidt af det her, sådan, hvad det hedder, honey shard, har jeg gravet lidt af. Det var lige her, så det er derfor, der er sådan en lille udhulning her. Men jeg skulle sådan set nogenlunde være på de rigtige koordinater, hvis vi kigger her. Så er den 62 på x-aksen, z på 3, z-aksen, der har vi 33, og vi skal egentlig bare lidt længere ned, tror jeg. Så det må simpelthen være hernede i jorden, så jeg prøver lige at grave lidt ned en gang og se, om vi kan komme et eller andet sted hen. Wow. Godt nok pyntet det her, hva'? Der går en lille mand derovre. Hvad er det? Jeg fik en dragibus. Dragibus. Det var noget mad. Ej, man kan jo ikke komme ind i de her huse. De er jo alt for lave. Okay. Lad os prøve. Det er sådan nogle små hobbithuse nærmest. Hvad i alverden er det? Gingerbread med sugar guard. Okay. 400 liv. Hold da op. Inden jeg begynder at slå på den, så tror jeg, at jeg vil kigge mig lidt rundt og se, hvad der er her. Hvad? Nå, det er måske sådan en lille gingerbread mand, sådan en, hvad er det, de hedder, en kagemand. Kom her. Hvor blev det af? Nice, hvor er de cool. Okay, lad os prøve at kigge lidt rundt her og se, hvad der er. Der er den der inde i midten, det kan godt være, det er den, vi simpelthen bare skal nok. Nu kan jeg lige prøve at tage det her underjordiske kort en gang. Ej, jeg tror, der er mere, vi kan udforske. Det er der altså. Vi må lige prøve at gå lidt rundt. Det kan ikke bare passe kun af den her, der er, og det er den midten, vi skal nok. Selvom det bare ser sådan ud. Jeg kunne selvfølgelig bare prøve at slå på den, men det har sådan en bad feeling, må jeg nok sige. En bad feeling over bare at slå løs på den. Den har 400 liv, og det har jeg nok ikke. Det tror jeg ikke. Udenbart, så ser det ud, som om det kun er den, der er inde i midten. Hvad var der herovre? Der er nogle vinduer. Sikker til, at der er så meget andet i det, inde i de hus der. Honey Champ. Okay, jeg troede lige, det var guldblokke, det var der. Men det var det så ikke. Det havde måske også været lidt sindssygt, hvis det var guldblokke. Okay. Lad os prøve at se her. Godt. Det ser ikke ud, som om der er så meget andet her. Der er en lille anden ting af de der. En sugart. Okay. Der er kun én måde at finde ud af på, om det er den her, der er bossen. Det er simpelthen ved at prøve at slå på den. Okay, det var en lille boss, den der. Okay, jeg tror, vi prøver at gemme os herovre, fordi den skyder. Det kan være, vi kan få den lukket herovre, ikke? Hvor blev den af? Den er der, okay. Kom herover, ven. Wow, den skyder hurtigt, den der. Hold da op, vi skal altså lige have noget af de her healing disk. Wow, okay. Det er ikke helt godt, det her. Hold da op. Den er hurtig som bare ind i helvede, den der. Ja, okay. Jeg er stukket af nu. Sådan, jeg er stukket af. Den skal vi ikke nyde ud af, den der. Hold da op. Jeg burde næsten have nogle blocks, så jeg kan blokke mig lidt inde, måske. Lad os prøve at se her. 4. Okay, jeg trykkede så 3. Okay, lad os prøve at se. Der.
Bum, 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 bum. Der, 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 og... Jeg bygger mig et lille hus her. Jeg kunne selvfølgelig også gå ind i en af deres hus. Det havde været lidt nemmere, men nu bygger jeg mit eget hus her. Jeg skal ikke have skyld for at have taget nogle af de andres hus, så sådan er det. Lad os prøve at se her. Hvis vi lige hopper lidt omgang der. Bum. Okay, det var så ikke lige der, den skulle være. Ja, men vi kan da i hvert fald lægge noget tag på her. Ja, ja, ja. Det er fint med dig, du. Så kom der lige en lille lyd. Sætter vi lige en lille torch herind. Lad os se, om vi kan lokke den der fidus herover af. Det kunne godt være, at man kan det. Lad os prøve at se. Hvor blev den af? Er det ham, der står derovre? Hvor er det? Okay, kom her. Bare kom her. Bare kom her, ven. Bare kom. Jeg er ikke bange for dig. Bare kom. Okay, jeg er faktisk lidt bange for dig. Lad os prøve at se. Lad os prøve at se her. Kom her. Kom. Jeg ved ikke, hvad jeg har tænkt mig at gøre, når jeg kommer ind til huset, men... Han er der, okay. Bare lad mig komme herind. Lad os prøve at se, om jeg kan få lukket ham over på en eller anden måde. Godt så. Han er ude. Hvordan kan han skyde igennem? Kan I høre det der? Nu går han bare amok. Prøv lige at spise noget mad her. Hold da op. Tror jeg prøver at stille mig her. Wow, prøv lige at se her. Hørte I den lyd? Det går fuldstændig amok, det der. Wow. Okay. Prøv at gøre sådan her. Prøv at fjerne en blok. Okay, altså det her er fuldstændig sindssygt. Der er et eller andet galt. Han kan skyde ind igennem her, og det skal han altså ikke kunne. Wow. Prøv altså lige at kramme lidt ned her. Bum. Jeg prøver at kramme under ham måske. Så kan det være, at jeg kan slå ham for neden eller sådan noget. Det kan være, at vi kan trap ham. Det ved man aldrig, at man kan. Lad os prøve at se her. 3... Wow, det er en ubehagelig lyd, den der. Jeg ved i hvert fald, at han er der omkring. Godt så. Prøv at se, om vi kan fjerne den der. Det burde vi kunne. Ja. Fjerner vi den der. Det kan være, vi kan trap ham hernede, måske. Åh, hvis vi kan få ham derned. Ja, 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 kom herned, ven. Sådan, så står jeg bare og slår på ham her. Hvis han skal skyde de der sindssyge bil af, så skal jeg satanime snyde og slå på ham hernede fra. Okay, ja ja, du kan bare skyde alt du vil. Bare skyde løs, ven. Bare skyd. Jeg er da ligeglad. Du får... Okay, jeg er ikke helt ligeglad, åbenbart. Du får bare et stykke med svær. Hold da op. Det her, det er den rigtige måde at gøre det på. Wow. Ja, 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 ja. Bum, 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 bum. Aldrig har en boss været så nem. Jeg kan se, at FPS'en, den går virkelig amok her, på grund af, at han skyder så mange pile. Det er der ikke noget at gøre med. Vi gør, hvad vi kan her. Vi skyder så godt, vi kan. Eller vi gør det så godt, vi kan, hedder det. Og sikke en rodet, mærkelig sætning, jeg fik sagt der. Hold da op. Lige om lidt, så har jeg bavianen død. Og så skal vi ud og kigge, hvor mange pile, der rent faktisk sidder. Wow, der skyder han på mig der. Der slog vi ham ihjel. Vi fik en Sugar Secret Record. Bam. Vi fik rent faktisk et sukkeremblem. Nu har vi 2 ud af 20. Wow. Jeg tror lige, vi er nødt til at gå ud og kigge, hvor mange pile der rent faktisk sidder. Wow. Da jeg kom herud og kigger på pilene, prøv at se, hvor meget det lagger. Så mange pile er der. Min FPS, den er faldet til 14, fordi der sidder så mange pile. Normalt ligger den en god chat over 4-500, nu ligger den på 14-15 stykker. Hold da op, der er mange. Prøv at se her nu, hvis vi går den her vej, så bliver det meget bedre. Herover der ryger vi langt over 100. Wow. Nå. Nu prøver vi altså lige at kigge i den bog her. Om vi har klaret questen, eller det var noget helt forkert, vi fik lavet. Trykker der. Kigger her. Lad os prøve at se. Unnamed. Claim reward, så får vi en Jelly Queen egg. Okay. Den skal vi nok vente lidt med. Så er der en ny en her. Use the spawning egg to kill the slime queen. You can also find her in the world. The queen drops an important key. Okay. Det vi kan gøre er, at vi kan rent faktisk prøve at plante dronningen herinde og se, hvad der sker. Okay. Så har vi en ny boss herinde. Bum. Så får vi 2 bosser med et smæk. Den kan ikke hoppe herinde, hvis jeg kan bare stå og slå på den, ser det ud til. Skal vi prøve at se, om vi kan...
Nå, det kan vi ikke. Normalt kan mit svær spawne lyn. Det ser ud som om, vi har valgt det helt rigtige at spawne den her. For det ser ikke ud som om, at den her boss, den kan gøre noget. Fedt. Det er med, han slagter bare løs på bosserne, fordi han bare... Han er bare så smart, han... Han bruger sit intellekt til simpelthen bare at nedlægge de her bosser, så de intet kan gøre. Eller... Okay, det fik jeg sagt for tidligt. Jeg provokerede den. Prøv at se, nu springer den i luften. Wow. Slap dig af, mand. Slap dig lige af, du. Den er voldsomt ubehagelig, den der. Okay, jeg lige nu så tager en desk her. Okay. Ja. Jeg er nødt til at slå på dig. Stop nu med det der. Stop. Wow, det er voldsomt ubehageligt for FPS'en, det her. Hold da op, det går helt amok. Altså, skal den gøre det der? Det var da helt tosset. Jeg skulle have haft min buerpil med. Hold da op. Wow, hold da op, det lækker herinde nu. Det går helt amok, det der. Okay, vi er bare nødt til at gå ind og prøve at se, om vi kan slå den ihjel. Der er ikke andet, vi kan gøre. Kom her. Jeg beklager, at det lagger så meget. Det er ikke noget at gøre ved. Bum. Jeg tror, den døde. Den døde. Godt. Vi fik en disk. Fik vi noget andet? Det ved jeg ikke. Jeg ved det ikke. Men det ser ud til, at vi klarede den. Hold da op. Flame reward. Fantastisk. Vi er nået til den sidste quest her. Og det går... Så står der, use jelly dungeon's key on the ground, and it will spawn a dungeon entrance. Det vil sige, at vi burde have fået en nøgle. Vi har fået en record. Okay, vi har fået en dungeon key her. Jeg vil lige prøve at komme ud herfra, fordi her er aldeles ubehageligt for FPS'en. Så jeg prøver at komme ud herfra, måske komme hjem, og så prøver vi at spawne den her indgang og se, hvad det er for noget. Godt så. Det lykkedes mig at komme tilbage til min base, og vi har den her sugar dungeon key ting. Nu smider jeg lige alle de her ting ind i en kiste for god ordens skyld. Jeg vil bare lige prøve at sætte den ned. Eventuelt lige her. Der stod, at vi kunne sætte den på jorden. Lad os prøve at se her. Nu læser jeg lige igen og ser, hvad der står. Fordi det er ikke helt tydeligt for mig, hvad jeg skal gøre her. Use the jelly dungeon's key on the ground, and it will place a dungeon entrance. Then wait till it writes its... To it writes, it's done in the chat, and travel in and kill the king slime. Good luck. Okay. Det kan være, at vi skal prøve at gøre det op på overfladen. Det kan jo godt være, at man ikke kan gøre det under jorden. Det kan være, at den er rimelig stor, den her indgang til et eller andet slime halløj, vi skal lave. Så vi kan prøve at gå op og kigge. Det kan jo aldrig skade. Jeg ved det jo i hvert fald ikke. Vi må se ad. Spændende er det i hvert fald. Der var lige en lyd der. Jeg ved ikke lige, hvad det gik ud på. Men lad os prøve at se her. Udenbart sker der ikke så meget. Lad os prøve herover måske. Ja. Ingenting simpelthen. Ingenting. Den gør ikke noget sugarcast. Der står dungeon key. Er det den forkerte dungeon key, eller hvad? Use the jelly's dungeon key. Okay, det vi har her er sugarcast dungeon key. Vi kan jo gå ned og kigge, om der var en anden nøgle, vi fik. Udenbart tror jeg det ikke. Vi fik en secret record. Det kan da vel dårligt være det. Nej, det er det da ikke. Okay, jamen... Hvordan får vi den så? Det giver da ikke nogen mening. Det forstår jeg ikke, det her. Vi kan prøve at slå den om en gang. Lad os prøve at se, hvis vi nu skriver key her i søgefunktionen, så kan vi da se, hvad det er, hvordan den ser ud. Beatles dungeon key, sky dungeon key, jelly's dungeon key. Okay, jeg tror måske, jeg forstår det her nu. Jeg tænker, at de her emblemer, de viser vej. Den første, vi har besejret, det er en Sugarguards Dungeon Key. Måske er der en boss, som vi kan finde vej til ved at bruge de emblemer, som er en jelly. Hvis der er det, så er det jo nok den, vi skal bruge. Mm-hmm.
Så jeg tror simpelthen, vi skal ud og lede igen. Det bliver dog ikke i det her afsnit, fordi vi er ved at nå til et tidspunkt, hvor vi er nødt til at runde af. Hvilket er nu. Så jeg vil sige tak, fordi I så med. Hvis I kunne lide det her afsnit, så må I meget gerne smide det et like. Kunne I ikke lide det, smide det et dislike. Ellers, hvis jeg er helt galt på det med de her sugar-emblemer, hvis der er nogen, der ved det derude, så må I gerne skrive det ned i kommentarerne. Ellers, så håber jeg meget på, at vi ses næste gang. Hej hej.